Jeg hedder Pierre Madsen. Jeg er skraldemand. Eller papmand. Det ved jeg ikke, om gør det bedre. Det lugter ikke så meget. Jeg fik en rigtig god tilbud og en mulighed for min fremtid. Og så takkede jeg ja. Jeg synes, jeg vil prøve noget andet. Nogle de vil jo sige, at jeg tog springet i den helt modsatte boldgade, og det gjorde jeg da også. Men hvis ikke man tager springet, så prøver man jo bare ikke noget nyt, og man sidder fast i de gamle rutiner. Det er ikke folk, der ligger på den lade side i hvert fald. Det synes jeg ikke. Der skal ske noget i hvert fald, ikke? Vi vil gerne derudad. Det er, når man brænder for noget, jo ikke, så gider man godt. Man skal ikke sige til mig, du kan ikke, fordi så skal jeg gøre alt, hvad jeg kan for at bevise, at jeg godt kan. Vi har en rigtig god omgang derude. Kollegerne er rigtig flinke, og de tog imod med det samme. Godmorgen. Frisk. Og veludviklet. Vi er glade, og vi er udadvendte. Vi hjælper hinanden. Et godt team. Jeg tror sgu også, grunden til, at vi har sådan en højt humør, ikke? Det er også, fordi man er jo rimelig ærlig, ikke? Så man siger sgu tingene, som det er. I stedet for nogle arbejdspladser, så bliver der snakket i krone. Det gør der ikke så meget. Og så siger man tingene lige ud. Så du er lidt en idiot, mand. Nå, det kan jeg sgu egentlig godt se, når du siger på den måde, ikke? Altså, det er meget nemmere. Ellers så er det mine børn, jeg bruger meget tid på. Når jeg er fri, når jeg kan, så er det mine børn. Det gode ved at være skraldemand, hvor det er, man har lidt mere fritid. Man kan godt være bagud på point, og så stadig vinde.